gurke og få at man har charme. Og rent magnetisk drar og frøkner og så fro. Der bliver for min skyld udstødt suk i mange barme. Og der bliver drømt om mig i mangt et jomfrubu. Jeg ligefrem vader rundt i hvide kvindearme. Så jeg må sådan gå og passe på mig selv. Skulle man have røvl, fordi man har en smule charme? Man kan jo ikke gøre for det, kan man vel? Hvorhen jeg kommer rejsende, der altid glæde bliver. Jeg kan så godt lide piger. Jeg ved godt, folk de siger, at jeg har piger i hver en by. Det er løgn i større stil. Jeg mangler foreløbig en i kilden. Man kan vel ikke gøre for, at man har charme. Og rent magnetisk drager frøkner og så fru. Langt ned ad gaden, ud af alle vindues karme. Ja, der bliver drømt om mig på kviste og i stue. Jeg ligefrem vader rundt i skønne kvinders arme. Så jeg må sådan gå og passe på mig selv. Men hvad jeg end har gjort, så bliver det gjort med charme. Jeg kan jo ikke gøre for det, kan jeg vel? Øjeblik! Hvad er det? Trøje og benklæder i et, med lufthuller til at knappe i ryggen. Model Napoleon. Hvor har de købt det? Det har jeg ikke købt. Det laver vi selv.